er du kommet til mig, som er 6. Jeg er 204 kvadratmeter. Det er rigtig godt med 5 værelser og 2 stuer. Meget, meget børnevenlig. Den er beliggende på en helt stille vej, en lukket vej. Og der er en god afstand til det nye brus, god afstand til husforbindelserne og til legepladsen. Prøv at komme ind på den. Kom til legepladsen, som vi kan se, det er perfekte rammer for en børnefamilie. Børnene kan frit suge rundt, og ja, når de ikke er på legepladsen, så kan de tage en tur ind i skoven. Prøv at kigge her.